Goddag og velkommen til Halvrummet, 3.dk og Brøndby Lyds ugentlige taktiske og analytiske format. Og jeg skal jo lige skynde mig at sige, at her i løbet af sommeren, så transformerer Halvrummet sig jo tilbage til vinduesviskeren, fordi nu har vi snart et transfervindue, som åbner, og så kommer vi til at fokusere på transfers primært, Kasper, i stedet for at kigge på taktiske trends og kampe. Men i dag, der skal vi kigge på AGF-kampen, og vi skal kigge på sådan en sæson som helhed, og tage lidt hul på noget transfersnak, i hvert fald, hvad der skal ske med truppen. Først skal jeg lige have præsenteret vores partner her i Halvrummet. Det er Formatbiograf i Ballerup. Det er en ny biograf ude i Ballerup. Jeg tror, at den er 2 år gammel, men til gengæld er den ny og lækker. Og hop ind på Formatbiografs hjemmeside og se, hvad de tilbyder af film, men også andre events. Det er en biograf, som bruger deres lokaler sådan ret proaktivt, så der kan man også komme ud og se fodboldkampe på det store lærred. Og så kan jeg også allerede godt nu løfte sløret for, at vi på Deadline Day afholder et arrangement derude igen. Der kommer vi snart til at sende mere information ud, men det er jo en fredag den her gang. Så der prøver vi at lægge lidt i kakkeloven til en sjov aften, hvor CV forhåbentlig også leverer lidt til os. Anden partner her på programmet, det er jer derude, som ser med, som lytter med, og som er med i 3.dk's venner. Det er faktisk jer, der gør det muligt, at Kasper han kan få løn for at levere analyser til 3.dk. Så der er plads til mange flere. Meld jer ind inde på 3.dk, og sørg for, at vi kan fortsætte med at få så mange fede analyser, som vi gør på 3.dk. Der ligger sådan en gul bjælke nede i bunden på hjemmesiden, hvor man lige kan trykke, og så melde sig ind og støtte med et årligt eller et månedligt beløb. Det var mine 2 minutter, Kasper. Nu er det dig. Jeg lægger op til et smash nu. Vi skal jo kigge lidt på 3-3-kampen op i Aarhus først. Du har kaldt det en karuseltur i Aarhus, og det var meget passende, når Tivoli Friheden ligger lige ved siden af. Ja, det må man sige. Det var jo resultatet, siger næsten det hele. Det var en karuseltur. Måske lige med et mål for meget til hvert hold, men alt i alt og kampens forløb i en mente, så tror jeg ikke, der er så meget at sige til, at i og for sig, at det bliver en uafgjort på en del, og en freak-kamp med nogle spøjse begivenheder undervejs. Ja, prøv lige at tage os igennem den her kamp. Jeg synes jo egentlig, at Brøndby starter ret fint. Ja, og det var det jo også. Det var jo i og for sig den mest gennemførte version af Brøndby i en 3-5-2, som det nu kan være med de faldgrupper, der stadigvæk er i det, så synes jeg, det var en bedste indledning af det, vi har set indtil videre. Man var stadig for lidt på bolden. Det er stadig en mangelvare, som Jesper Sørensen skal ind i det her hold. Og jeg tror, at det handler også om konstruktionen af truppen generelt set lige nu. Hvordan man er skruet sammen i forhold til det. Men man starter pænt for at levere et fremragende omstillingsmål, hvor den jo bliver drevet fra den ene anden til den anden. Alt det, vi næsten har kritiseret Rivers for, det leverer han jo, selvom han jo i og for sig, nu siger jeg kun, flytter bolden fremad det første 30 meter måske, så det er jo, at han løb med videre frem i banen med til at skabe overtallet og gøre det svære for AGF. Så det starter jo fornuftigt, og en god, solid præstation, når man får presset AGF. Og så er det så om, at Brøndby, de kan ikke rigtig administrere, hvad i overtal. Fordi det kommer, mere eller mindre skiftet kommer jo simultant med, at AGF er en mand smidt ud, så kommer Brøndby mere på bolden. Og det fjerner jo et eller andet sted lidt de styrker, og viser også lidt svagheder ved, at man, når man både har 3 stopper og Radosevic, som gerne vil bag bolden i opspillet, så har lige pludselig har du 3 stopper, en defensiv midtbanespiller og en keeper, så har du halvdelen af dit hold placeret på ufarlige positioner. Og det var jo et eller andet sted lidt det, Brøndby løb lidt panden imod, i hvert fald lige i nu er det søndags mod AGF, ikke? Ja, hvad
Altså var der noget, vi har jo været lidt kritiske i de sidste par uger her i Hallerup i forhold til Brøndbys måde at spille på. Var der noget den her præstation, som var bedre, som pegede mere fremad, synes du? Altså hvis man skal tage, jeg ved ikke, man skal sige, om man skal tage Jesper Sørensen i forsvar, det lyder så dramatisk at sige, men hvis man skal sige noget, der var anderledes i hvert fald, og gik bedre, så var det første halvlejs vinkbakker, som generelt var bedre, fordi man, jeg tror et eller andet sted, så må Jesper og trænerteamet jo have konstateret, at altså, der er for lidt bredde, det er for nemt for modstanderen at lukke Brøndby ned, hvis man bare plaster midten til med folk. Og der synes jeg, vi så både Blas og Kevin Mensa i højresiden have et højere udgangspunkt. Og det gør det alt andet lige også lidt sværere for modstanderen at forholde sig til en helt bredde på banen, hvor Brøndby ligesom har outlets muligheder for at lægge bolden til, inden man kun angriber midt for. Ulempen var jo selvfølgelig, at man kom lidt for langt ned i det, der så mere eller mindre blev en 5-3-2 i stedet for i anden halvleg, og unødigt gav AGF et momentum i kampen, fordi de skulle ikke have været i den kamp. De var en mand i undertal nede med 3 mål. Altså, de skulle ikke have haft det momentum i anden halvleg, som de fik, men det er nu engang sådan, det gik, og det var måske en del af det, var nogle vinkbakker, så endte med at stå lidt lavere i anden halvleg. Vi har talt om nogle kampe, at Brøndby nærmest har spillet uden en fase 1, altså hvor man decideret bare har smidt den lange bold op, hver gang man fik chancen. Kan du sige noget om Brøndbys opspil i den her kamp? Generelt så har det jo været i anden halvdel af slutspillet, så har Brøndby jo i højere grad offret den del af det og spillet mere direkte. Mads Hermansen har haft, hvis vi skal spole lidt tilbage og lige få brugt kompensen lidt, så kan vi godt huske, der var nogle kampe, især i starten af året, og også i slutspillet, men især i starten af året, hvor Mads Hermansen jo var, altså han var højt oppe i banen, han havde mange afleveringer, han var med, han var ligesom, man kan sige, han var lidt ligesom der, hvor Rasmus Lauesen står nu, og som vi så med Andreas Marksø på den sags skyld for sæsoner tilbage, og faktisk jo i denne sæson også, hvor man skulle huske, at han også har været der, så er det ligesom Lauritsen, der har overtaget den der dybe rolle i den her trekant med de tre stoppere. Og der er Hermansens kort opspil er tæt på ikke eksisterende. Altså det er så forsvindende få afleveringer. Og noget, der så i øvrigt også er bemærkelsesværdigt, det er, at mere eller mindre alle afleveringer på nær en, tror jeg, går til højre mod Alves, hvis er de korte. Og det er vel at mærke, at vi snakker om det 8 afleveringer, han har kort. Men det går mod højre og mod Alves. Tjempe først og Vinter efterfølgende får faktisk ikke mange afleveringer at arbejde med. At Vinter ikke får det, kan så skyldes AGF, de er opmærksom på, at Vinter også er god i fødderne og også er god til at drive bolden frem, for det skal jo siges, at mod AGF er det Vinter og Alves, der har de fleste afleveringer frem i banen af alle spillere på Brøndbys hold, ligesom Vinter også er den spiller, der har absolut flest afleveringer, vellykket vel at mærke, til banens sidste tredjedel, så det kan også have været et punkt, der er spillet ind i forhold til AGF's håndtering af det. Er der andet vigtigt at tage med fra den her AGF-kamp? Ja, at efter et par gode kampe, så havde FDN, han havde en god aktion i forbindelse med omstillingsmålet til 1-0, men derefter synes jeg ikke, man fik set nok til ham. Generelt så var det FDN, Radosevic og så Greve, som afløser FDN omkring hvad, en times tid eller sådan noget lignende spillet. De har tilsammen lige så mange fremadrettede afleveringer, som Wallis har, 11. Og der kan man godt mærke, at meget hænger på Wallis i forhold til det her fremadrettede spil. Altså det er meget ham, der når han får den her rolle tidligt i opspillet, skal drive det frem, og han skal også med frem og sætte de målgivende afleveringer op. Og der kan man godt, der kan jeg godt være lidt ærgerlig over, at man ikke har dygtigere spillere. Og igen, det er ikke på ingen måde, det er ikke hate på Radosevic, men som Jesper Sørensen også siger i det interview, du laver med ham i går, jamen så har han bare nogle styrker, og han har nogle ting, han kæmper med. Og igen, for også at citere dig fra gårdsdagens podcast, jamen hvis han havde hele pakken, så spiller han nok ikke i Brøndby. Og nej, det er sådan, det er. Og det er jo, der er jo pros and cons ved alle valg, og det er det, som man tog i søndags. Og der har det bare den grænsen, at når Valle skal ned og supporte opspillet mere, jamen, så mangler han måske også længere frem på banen nogle gange, og det er jo så bare den konsekvens, der er. Jeg synes bare lige at sige, at Greve, han formår jo, i hvert fald en af de fremadrettede afleveringer, han har, den bliver jo til en assist til Kvistgaard. Og det er jo også det, som noget af det, som Greve gør rigtig godt. En ting er afleveringen, den er god.
Men noget andet er, at han jo faktisk, det er jo ikke sådan, at han får afleveringen, han modtager afleveringen og afleverer med det samme videre til Kvistgården. Det er jo faktisk det faktum, at han modtager afleveringen og driver den fremad. Og det har Brøndby manglet i stor stil i den burde periode. Burde faktisk få et frispark, men vælger ja, at rejse sig op eller videre, ikke? Og der må man sige, det kan godt være, at vi kritiserer dommeren for alt muligt andet, og at det skal ikke gøre mig klog i, fordi det, jeg sagde, det er slet ikke kyndig i. Men ros for, at han lader Greve tage fordelen, fordi det ligner på en måde en fordel, lige da han ryger ned, men og kudos til Greve for at spille videre. Og der må jeg bare sige, det er det, som bolden vil mangle. Det er det der med, at man driver bolden frem nedefra og flytter den op, som måske i virkeligheden, når Greve også er skadesfri igen til ny sæson, kan være noget af det, der kan sætte Wallis lidt mere fri højere i banen. Så lad os brede blikket ud på hvad hedder det, sæsonen som helhed. 5. plads. Meget, meget mærkelig sæson på rigtig mange måneder, og generelt ret uforløst et eller andet sted. Hvad siger data? Jamen, den siger jo også, at Brøndby slutter, hvor de gør, og kommer ind i top 6, som de gør. Nu er det selvfølgelig sat på spidsen. Jeg ved godt, det er jo meget sort-hvidt på den her måde at sige det sådan her, men det er individuel kvalitet, der flytter Brøndby i top 6 frem for uden for top 6. Og det er individuel kvalitet, der gør, at man ender 5. plads frem for 6. plads i slutspillet. Brøndby har ikke noget performance data, der siger, ej, hvor har vi været uheldige igennem en lang periode. Jo, der har været slutspil, hvor man har været lige, man indkasseret lige lovligt voldsomt mod Randers og mod Viborg, hvor man siger, okay, det var ikke helt mål med det, der egentlig blev produceret af chancer. Men det er jo enkelt, solo-wise. Hvis du ser på sæsonen som helhed, så er der ikke noget. Brøndby har haft en kort opblomstring, den får man lige efter vinterpausen, hvor man formår at skabe et rigtig godt plus på chancerne. Altså man formår rigtig at man giver sig selv muligheden for at vinde flere kampe, og det gør man også. Men det er jo så også den eneste periode, at den dør ud igen, da slutspillet starter, hvor Brøndby, lad mig sige den her, havde de været patient på skadestuen og haft et hjertestop, så havde man fået puls igen, men man havde næste patienten op mod slutspillet. Og der flatlinede man dybest set ud. Og når man når til den præcision, hvor man siger, okay, man ender på, nu siger 0 i expected goals difference, jamen, så er du også der, hvor man siger, så skal du vinde hver gang, fordi du har din individuelle kvalitet slår igennem hver gang. Og det kan vi jo se i slutspillet. Jamen, der har været nogle individuelle præstationer, som har gjort i de kampe, som Brøndby har vundet. Jamen, det er jo også der, hvor man siger, okay, der er en Kvistgården, der brænder helt igennem og laver et hat-trick. Der er en, hvad hedder det, dobbeltscoring i Kvistgården i Randers. Der er nogle enkeltstående kvalitetsforskelle, som gør, at man tipper det til Brøndbys forskel. Det er ikke sådan, hvor man siger, Brøndby spillede 5-6 gennemførte kampe i træk, hvor man skabte meget mere end modstanderen, og man var, nu siger jeg, bare uheldig på en dag at tabe en kamp. Det var der, hvor man siger, okay, jamen, du flipper en mønt og siger, nogle gange er plat, nogle gange er kron, og sådan er det. Men hvad så, når du sidder og hører det der interview med Jesper Sørensen, hvor han jo også taler om, at mesterskabsspillet sådan pointmæssigt har været fint, men at de jo selvfølgelig vurderer ud fra præstationer. Men når du kigger på data, så har præstationerne vel ikke været sådan noget, man skal råbe hurra for. Altså, resultaterne har været fine, det har været effektivt, der har været, som du siger, noget individuel kvalitet, som har kunne gøre tingene færdige. Men de underliggende parametre, kan jeg høre på, der er jo ikke sådan videre imponerende. Nej, jeg synes det her er vigtigt, at man adskiller, og det er jo det, der er så svært, fordi hvis man stiger sig blind kun på resultater, så man siger, fint, vi brønder for mange point, men hvordan er det bæredygtigt over tid? Er det noget, der er en god bonier? Det er jo på samme måde, ligesom når det går godt, så skal man også kigge på, når det går dårligt. På samme måde, hvad skal vi sige, er der grund til at være bekymret? Og når det så er gået, nu siger jeg, godt pointmæssigt, så jeg synes faktisk, det har været Brøndbys dårligste periode, og jeg synes et eller andet sted, så siger jeg specielt også selv bedst eksemplificeret ved den her 1-0 sejr ved hjemmebane mod AGF. Jeg husker, jeg gik fra Brøndby Stadion en dag og var irriteret. For jeg synes jo ikke, det var en fed kamp. Jeg synes ikke, det var en rart at vinde, fint nok. Men det var ikke en god præstation at tale fremad. Og det synes jeg ikke generelt. Jeg synes, der har været for meget tilfældighedernes spil. Nu uden vi skal tærske langhandlen i, det gjorde vi sidste uge i Nordsjælland-kampen, så er der også bare nogle ting, som igen
går, lidt, altså går Brøndby sin vej på en måde, så 5-1-sejren bliver noget mere voldsom, end man egentlig synes, at spillerchancer var til. Så på den konto, jeg synes ikke, at det entydigt bare peger opad for Brøndby. Jeg synes, man er begyndt at tillade for meget imod til modstanderen, og jeg synes slet ikke, man skaber nok offensivt. Jeg synes, man er begunstiget af en stor kvalitet hos Brøndby spillere lige nu, og en Kvistgården, som har været brandvarm, men du kan heller ikke bero dig på, at Kvistgården skal lave et hat-trick eller være dobbelt målscorer i anden kamp for at få resultaterne. Så nej, jeg synes ikke, det er ikke sådan, at det er fuldstændig tordenvejr og sorte skyer i horisonten, men jeg synes heller ikke, det er der, hvor jeg siger, helheden i det er brugbart. Så skal man gå ind og kigge på delelementer i Brøndbys præstation og sige på, okay, hvad er det, vi kan tage med? Er det for eksempel, jamen, er det det faktum, at Jesper Sørensen har valgt tre stopper igen? Jamen, det ser jeg ikke noget forkert i. Jeg ser det ikke som et mere defensivt udgangspunkt, fordi hvis du så vælger at veksle det til en 3-4-3, jamen, så kan det samme fungere stadigvæk. Jeg ser ikke, der er noget i vejen med at spille med vingbakker. Jeg vil bare gerne se noget gennemførthed, og det har slutspillet og generelt foråret været alt for ujævnt til, at jeg kan se et mønster i noget endnu. Mm. Hvad hedder det? Undskyld, nu var jeg lige ved at tabe tråden der. Hvordan tolker du på, hvis jeg lige må blive lidt ved det der Jesper Sørensen interview, hvordan tolker du på det, han siger i forhold til spillestil? Det har vi to jo også talt meget om, det der med, man bør lægge sig fast på noget, man gerne vil, og så arbejde med det, og så hente de spillere, der passer til det. Hvordan tolker du hans svar i forhold til, om vi skal fortsætte med at spille sådan her, eller om han vil tilbage til noget? Det, altså. Jeg var lidt ked af, at han ikke var mere tydelig i sin svar. Jeg synes, taget i betragtning og holdt op imod det, som han talte om i sin tiltræden, der synes jeg, at det blev lidt mere vævende nu. Jeg synes, det blev lidt mere pragmatisk. Det blev lidt mere fluffy i, jamen, altså, hvad skal vi egentlig? Alt efter hvilken modstander og så videre. Og det er der, hvor jeg siger, ja, altså, selvfølgelig skal man tilpasse nogle ting. Ellers skulle det være lige meget. Ellers skulle du sætte en dresseret abe fra zoologisk have til at sætte holdet, eller bruge en anden simulator eller et eller andet. Men så selvfølgelig skal der være noget tilpasning fra kamp til kamp. Der skal være, træneren skal jo netop analysere modstanderen og sige, okay, hvad kan vi tviste og tweake inden for de her små justeringer? Men det skal jo ikke være sådan, at vi spiller 3-4-3 eller 3-5-2, og så siger, okay, det ene øjeblik skal vi slet ikke have bolden, og det andet øjeblik skal vi stille os frem og presse højt op. Der kunne jeg godt tænke mig, at man siger, at udgangspunktet er, at vi vil være meget på bolden. Det ved vi godt, at vi kan være en hel kamp. Men udgangspunktet er, at vi gør det, når vi ikke har bolden. Jamen, så går vi ned og forsvarer med, lad os sige, om det så er 3-4-3 eller 3-5-2, det er whatever. Men at man så ligesom siger, okay, så gør vi det her i de perioder, hvor vi ligesom hviler os, men at man også bliver mere tydelig en vej. Fordi alt andet lige er det svært for modstanderen at score. Nu i forhold til boldbesiddelse, hvis Brøndby selv har bolden. Og der savner, det jeg savner i det her slutspil har været, at Brøndby måske i virkeligheden har været bedre til at hvile med bolden. At man ikke behøves pumpe den fremad, fordi pumper den fremad, jamen så får du også lige hovedet igen, hvis du mister den. Nogle gange må vi godt være lidt mere tålmodige, og det er måske i virkeligheden det, som jeg har savnet lidt mere i det her slutspil. Og hvis vi så bruger det som en bro til at gå videre, til at kigge lidt på truppen, og nu går vi jo ind i det her transfervindue, som jo allerede er startet med nogle forlængelser, det kan vi også komme ind på. Det skal lige siges, at vi har valgt at gøre det sådan, at vi i den her uge taler keeper og forsvar, og så i næste uge taler midtbane og angreb. Yes? Ja, ellers så bliver det en lang affære. Men vi starter med keeperne. Der kan vi jo måske lige lægge ud med Thomas Mikkelsen, som man jo har valgt at forlænge et år mere med. Er det ikke en meget fornuftig løsning? Jo, jeg synes, det er jo solidt nok. Ideelt set skal Thomas Mikkelsen slet ikke spille. Og det er ikke dermed ikke sagt, at det skal ikke lyde sådan, at man ikke skal på træningsbanen, eller han ikke skal sidde på bænken, hvis det bliver nødvendigt. Men i det set er det jo ikke ham, der skal stå. Uanset om det er Hermansen, eller hvem der er målmand. Men en god trupspiller, en erfaren mand, en spiller, som også en af få er så gammel, så han ligesom er voksen, hvis man kan sige det sådan, for nogle af de unge måske. Og så er de jo stadig glad for, at der er en spiller, der er ældre end mig i Brøndby's trup.
Ja, grunden til, at jeg synes, det giver mening, det er mest set i lyset af, at hvis Hermansen bliver solgt, jeg forventer, at Jonathan Egidius skal på leje et år og få noget seniorerfaring, at så i stedet for, at du skal ud og hente tre nye målmænd, så kan du potentielt ende med kun at skulle hente en, hvilket er erstatningen for Mads, fordi så har du Thomas, og så kan du måske hive en ung keeper op som tredje målmand. Det kunne være Nora Sømmergaard eller en anden fra Masterclass. Og det er en præmis, der ligger fuldstændig tråd med det. Altså jeg er helt på linje med det, og det er også logisk nok, fordi Hermansen er, det er jo ikke fordi der er nogen bekræftet transfer, men jeg tror vel alle sammen, vi forventer, at det er bare et spørgsmål om, hvornår den første dominobrik, den begynder at rulle et eller andet sted i Europa, og så at Hermansen bliver sendt ud. Gidius ud på leje, og så er det som du siger, så har man Mikkelsen, som er erfaren, og som jo, skal man stadig lige huske at sige, det kan godt være mand, han er blevet nu, ikke om han er 39 eller 40 nu, men altså, det er jo ikke sådan, at du ser en gammel mand til træning. Altså manden, han er fit, altså det er ikke en pensionist, du har, reward for tro service, han får. Det er fordi manden, han kan levere stadigvæk. Ja, og det synes jeg også, han har vist, altså de kampe, hvor han har skulle stå, jamen så har han jo leveret på et niveau, som har været rigtig fint, og hvad man kunne forvente. One more year til vores grand old man, vores helt egen Buffon, som bare fortsætter. Kasper, så lad os kigge på bagkæden. Og nu kan vi jo tage udgangspunkt her, vi spiller med tre midtstopper. Så hvad bliver udgangspunktet her? Jamen altså, Vinter, han er jo ude af døren, og indtil vi hører noget andet, så må vi jo forvente, at det var det, og tak for foråret, og det var det. Så må jeg sige, at Frederik Alves, jeg synes, han har gjort sig aktuel. Jeg synes virkelig, at han har vist eller han har retfærdiggjort sin plads i truppen. Så er det jo altid et almindeligt spørgsmål. Skader, kan man holde sig skadesfri? Men lige nu synes jeg, at han har gjort sig relevant igen, og skal være der. Lauritsen, må vi sige, Lauritsen forventede jeg, eftersom han har været der et halvt år, at han er hentet ind for at skulle være en bærende skikkelse. Han er hentet ind for at skulle være en leder på banen, i forsvaret, altså alt det her. Så han må ligesom være til sikre kort i det her. Tjempe, jamen, Er det et pludseligt bud, der kan sende ham afsted? Det kan sende Brøndby i markedet efter en stopper mere, men ellers må vi tænke, at Tjempe, han er også det sikre kort i truppen. Men hvis vi siger, så har vi Alves, Lauritsen, Tjempe, det er jo tre pladser. Så er Ludvig Vrå, han kommer op og skal tage en med. Jamen, han må også være der, hvor man siger, okay, jeg har en forventning om, det kan godt være, at han skal ikke ind og bære holdet, han skal ikke ind og have faste starterminutter og siger, okay, nu skal du levere uge efter uge, men jeg har en forventning om, at han skal ind og være relevant i forhold til kamptruppen. Han skal være med på bænken, han skal måske have minutter, når det giver mening, han skal have pokalminutter, han skal med omkring holdet nu for at gøre ham klar. Så er der Hekheim, der kommer retur for leje, og det er jo en kæmpe ubekendt faktor, hvad man henter til. Altså, det er jo ikke fordi, han er blevet dårligere spiller på et halvt år, han har fået masser af minutter. Kommer lige til straight fra det U21 EM med Norge. Jeg vil være ærgerlig over, hvis Brøndbys tilgang var, at han fik løbepas nu. Så for mig at se, så skal han være den femte og sidste spiller i den her bagkæde, som vi ser lige nu. Vi bliver nødt til lige at prøve ham i sådan en trebackkæde igen, for at se, om han kan genfinde det høje niveau, han spillede på, som den der højre stopper. Altså, det synes jeg virkelig, er enig med dig. Det vil simpelthen være for dumt, hvis man ikke lige gav sig selv den mulighed i hvert fald. Ja, især efter han har fået et halvt år med masser af spilletid, og også ligesom han kommer tilbage til en ny træner, det skal man også huske. Så jeg vil være rigtig ærgerlig over det. Og et eller andet sted, hvis man ser på, når Brøndby skal ud og forstærke sig i sommeren transfervindue, jeg synes ikke, det udgangspunktet er ikke, at det skal være en stopper. Hvis Tjempe går på grund af et pludseligt opstået bud, jo, så skal Brøndby markedet efter en kvalitetsstopper. Men ellers synes jeg, at der er fremtidens bagkæde, hedder Tjempe, Lauritsen, Alves, Hekheim og så Vrå, som er udgangspunktet. Så har man fem mand, du har tre til stopperpladser, du har trods alt der skader og karantæner, du kan sende nogen ned og spille, hvis det ellers er kamp i Future Cup efterhånden. Men der er fem mand, skal der være, og det er de fem mand, som jeg synes udgangspunktet skal være, medmindre at,
du lige frem hiver en eller anden verdensklasse forsvar fra City ned ad hylderne, ikke? Men altså i realistisk set, for at sige det på den måde, så er det de fem, jeg synes, der skal være der. Og så skal det jo siges, at Wikstrøm for mig, jamen han skal, vi siger, tage pænt takke farvel til ham, og han skal må retur til Sverige, eller hvor han vil. Så lad os kigge på det, du har valgt at kalde sideforsvaret, fordi vi ved ikke helt, om vi skal spille med wingbacks, eller om vi skal spille med klassiske backs. Så dem, der spiller ude på siderne i forsvaret, hvad tror du, der kommer til at ske her? Man har jo allerede valgt at forlænge med Kevin Mensah. Ja, altså kært barn har mange navne, og det er også derfor, jeg kalder det for sideforsvar, fordi det, altså, når det vækster så meget. Jeg synes, altså nu snakker vi om, mens han fik forlængelsen, og vi havde det op og vendt i sidste uge, det giver mening. Han er et cover til begge sider, og i øvrigt også en kvalitet, som altså, han kan jo sagtens starte. Det er jo ikke sådan, at det er en spiller, som halter sig igennem og ikke leverer. Nej, det er, som jeg også har skrevet på 3 point for hans forlængelse, det er ikke en spiller, der offensivt har brændt banen af på den måde, med mål og assist, eller expected assist og expected goal, som Jesper Sørensen nu selv havde op og vendt i dit interview med ham. Men han er, altså han er en leder, han er pålidelig, han, udover selvfølgelig, ved jeg godt, han lige har haft korsbåndsskaden, men han leverer bare stabil vare, han spiller mange minutter, så fin forlængelse. Det betyder så også for mig, hvor stiller det Rivers henne, og hvor stiller Brøndby sig hen i forhold til Rivers, fordi med et år tilbage på kontrakten, Lukas Larsen på tapetet, der lurer et eller andet sted, hvor man synes, der skal gøres plads til ham i fremtiden. Plus også bare generelt, skal man så igen stå med samme mængde spillere til siden, som man gjorde derfor. Nej, jeg kunne godt se, at Rivers, han kunne få en transfer ud, hvis der kom noget, der lugtede af noget, der var interessant. Ellers så synes jeg også lidt, man ender med at stå med mange spillere igen til pladserne. Især fordi, at til højre, der er Sebulonsen. Jamen, jeg synes, vi skal have tiltro til ham endnu. Jeg synes, han har en allround god ramme, altså han er fysisk, han er stor, altså han er jo et norsk bjerg, og han er hurtig, han kan godt levere offensivt, og han er heller ikke så dumt defensivt, i og med at han også er fart. Og ham har jeg som ham, vi skal se på, og som first choice i højre siden. Friedrich, som kommer retur for leje, ham ser ikke som aktuel i Brøndby, han skal videre. Det er ikke, altså det ser ikke som noget, der overhovedet er noget for Brøndby i fremtiden. Skal Brøndby markedet, så bliver det på venstre siden. Højre, det vil nærmest betyde, at Simulonsen var færdig, mens han har forlænget, og Vask kan også dække den her plads, så hvis Brøndby skal i markedet, så tænker jeg, at det kunne blive venstre, hvis vel og mærke Rivers, han også ryger. Ja, fordi det handler vel også om at få, altså hvis der er et sted, nu har vi talt om sekserne, den kommer vi også til at tale om i næste uge, når vi skal tale midtbane, men når jeg sådan kigger på truppen og sådan topniveau og kvalitet og så videre, så synes jeg, der er mange pladser, hvor vi er godt dækket ind, også kvalitetsmæssigt, men lige præcis på backs, det har vi jo også talt om, Kasper, der kommer ikke meget output frem, der mangler måske lidt topkvalitet. Jamen, og, det er også, her en af mine, jeg vil spille ind med en kæphest, jeg har fået mig i hvert fald, det er, at nu har vi jo hørt om det her med, at der skal 4-6 kvalitetsspillere ind hen over det her vindue og næste vindue. Og så bliver vi også nødt til at kigge på det hold, der er lige nu, og sige, hvis det er 4-6 kvalitetsspillere, så skal det skal være spillere, der er til toppen. Det skal være spillere, som der er hentet ind, som siger, at det gør en forskel. Det er ikke bare en Blas med et nyt navn. Ikke fordi det er kritik af Blas, men jeg mener bare, det skal jo ikke bare være noget. Vi skal ikke fortsætte det samme spor. Altså, vi skal jo ikke, det svarer til, at vi er ude på Brøndby Nordvej, flytter fra en første sags lejlighed hen til næste første sags lejlighed. Vi skal op på penthousen på 14. sal, ikke? Altså, og det er det, jeg mener med, at vi bliver nødt til at kigge på truppen og sige, prøv at der er, hvis der skal gøres en forskel, hvis der skal være kvalitetsforskel, så er der også nogen, der skal gå. Vi kan ikke køre 11 mand plus 3 mand mere og så sige, jamen det er synd for dem, der er der, eller de er søde, eller de er rare. Vi bliver også nødt til at sige, hvis der skal løftes, så er der jo død pine. Lad os bare sige, at holde det lavt, og sige, det er 4 mand, 4 spillere, kvalitetsspillere, som skal ind i det her transfervindue. Hvor skal det ind, han? Altså lad os sige, det er en kvalitetskeeper, nu vi har målmand op i dag, jamen, det er jo en. Men der, altså, så er der 3, det efter der er 3 spillere mere. Det vil sige, at vi skal vælge 3 spillere fra idealopstillingen, der er lige nu, som siger, okay, de bliver altså nødt til at gå, fordi der kommer nogen, der er bedre, og der bliver vi jo nødt til at være hårde, og man bliver nødt til at være konsekvent og sige, prøv her, vi kan få noget bedre, og der er det der, hvor at venstresiden kunne måske være i spil til det.
Yes, og som sagt, så bevæger vi os lidt længere frem på banen i næste uges halvrummet og kigger på midtbane og angreb. Så lad os sige, at det var det for denne uges halvrummet. Tak, Kasper. Selv tak. Tak, Format Biograf. Tak, 3point.dk's venner. Vi er som sagt tilbage med næste trupgennemgang i næste uge, og derefter så tager Kasper og jeg nok lige en uges puster eller to, og så vender vi ellers tilbage i gamle, men velkendte klæder i form af vinduesviskeren, når vi forhåbentlig skal tage hul på et spændende transfervindue. Jeg glæder mig bare til, at jinglen kommer også på. Ja, det gør jeg også. Den gode gamle vinduesvisker jingle. Nå, vi ses eller lyttes i næste uge. Stay tuned.